Computational Thinking-metoden er opdelt i en række faser med en klar progression, som synes at skabe et godt didaktisk og pædagogisk rammeværk, både til underviserne, når de tilrettelægger og gennemfører undervisningen, samt for eleverne, når de skal arbejde med og tilegne sig fagligt stof. Underviserne synes at blive opmærksom på læringsprocessen og den centrale trin, samt disse trins kompleksitetsgrad. Det muliggør, at de tilrettelægger undervisningen, så den guider eleverne igennem læringsprocessen på en pædagogisk og fagligt velstruktureret måde. Den trinvise progression i kompleksitetsgraden og det taksonomiske niveau, hvor eleverne går fra kendskab og forståelse til anvendelse og udvikling, synes at hjælpe eleverne i deres indlæring af fagligt stof. I et computational thinking forløb om reklamationsret hjalp computational thinking-metoden f.eks. eleverne med at nedbryde og strukturere og systematisere det noget komplekse lovgivningsstof bag kundereklamationer. Eleverne udviklede på den baggrund flowcharts, som en butiksmedhjælper kan følge, når en kunde henvender sig med et reklamationskrav i butikken.